Jeg hedder Sofia, og jeg er med i dag, fordi jeg vandt Ellers kampagnen fra blogger til vlogger. Og i dag vil jeg lave en lookbook med festival outfits. Et godt tip er at afvige lidt fra det pide look og gå lidt mere over i det drengede, som er enormt komfortabel og praktisk. For eksempel den hvide blonde kjole, den bliver meget hurtigt beskidt og nusset, hvor denne er lidt mere robust og kan klare en hel nat på en festival. Jeg har stylet to outfits til lookbooken, hvor det ene er med sweatshirten, og det andet er et outfit med bomberjakken. Jeg håber, I kunne lide de to outfits, jeg viste i min lookbook. Og inden vi slutter af, så husk lige de her renseservietter, for man er altså langt væk fra en vandhane. Det gode ved festivalstilen er, at man kan afprøve det her lidt mere drenget look og klæde sig helt casual. Og så vil jeg gerne sige god festival.